Yes. God aften, så fik jeg tømt hukommelseskortet. Og ved at uploade, jeg lige været legal efter to colaer, men fik også levpostej og ost og sådan noget. Jeg er ved at flyve fra London Stansted til Billund her. Jeg har spist min, det er sådan engelske kanal her, optages på det kamera her. På vej ud over den engelske kanal, allerede op i 27 og 8 km højt. Så jeg skulle være til Billund. Nej, vi er så bare til Oslo, fordi jeg gad ikke at vente på det fly. Det fly til Billund gad jeg ikke at vente på. Så det er så London. Og så Thamesen deroppe der. Nej, det er ikke London, men det er så. Lad os komme deroppe af. Så jeg har også købt sådan en pose familieguff slik. Den er kvart i ni. Jeg vil egentlig godt have set tv-avis. Så. Men nu optager jeg video med det her kamera. Så du kan ikke optage tv-avisen med lyd og alt muligt. Og lad os da bare lave en skål hyggeslik. Jeg ved ikke hvor meget, jeg tror ganske jeg gav 15 kroner. Sådan en hyggeguff. Malaco familieguff. Det er ikke sådan noget super stærkt, det må ikke købe sådan noget, jeg kan ikke bedst lige det stærke, men det kan jeg ikke tåle mere. Så, lad os starte med det der. Men jeg oplever ikke mere lige nu. Så jeg har lukket og puttet varme på. Jeg glemmer at putte varme på det. Men der er ikke koldt jo, men det kan jo godt blive koldt om natten. Så lad os bare putte varme på. Det er bedre at have det lidt for varmt end at fryse. Der i London Stansted er der kun 7 grader nu. Så der kan altså godt blive 2-3 grader om natten. Så det er altså ikke sjovt at stå der som en ældre mand på 60 år. Nord for London, det regner 6-7 grader og sådan noget. 4-5 grader om natten og sådan noget. Yes. Sluk den nu og sat væk ud og ting. Nu må de tænde lyset igen, skal lave stop videoen.